Og her igen episode 2, whatever, del 2 af Unturned. Vi døde sidste episode. Og nu er vi egentlig bare fanget af det her fucking tårn, fordi ingen af de der zombier gider fuck af. Som jeg husker det, så plejer de at... Okay. Fuck. Shit. Sig den bil her. Nej, det er det selvfølgelig. Fuck. Hvorfor er det så hardcore? Holy shit. Og det værste er, hvis jeg ikke har en eller anden machete eller sådan noget, det er det bedste med livvåben. Nej, jeg tror det er en fejl, jeg ikke ser det bedste med livvåben. Men der kan du også sukke 3 med, man kan mine. Så du kører efter skud. Smut. Smut, sagde jeg. Men det er kun på is. På is der starter du med æblejuice, chokoladebar og min lommelygte. På normal der starter du slet ikke med noget, og så er det hard. Eller så er det hardcore, ikke? Se. Det er irriterende, at de ikke bliver sådan langsommere, ligesom det siger, når de kommer ind i sådan et hus. Der er ikke så mange gode ting her, jeg virkelig godt kunne bruge. Jeg kan bare ikke fucking ikke noget backspace. Ja, fuck af mere. Kom der. Nu hvad det er forest. Quip. Ja, jeg er nøgen. Det shit. Cannot lift. What? Er jeg virkelig så slap? Så nu er det, fordi jeg ikke kunne løfte den. Equip. Sådan der og der. Og vi kunne faktisk godt drikke den. Æblejuicen. Hvad så? Er det? Nu er det det der 6 gange zoomskub. Ej, kom on, smut nu. Fuck det, jeg spiser også den her. Så med plads. Kan så go. Fuck this. Søgt hardcore. Ej, jeg forventer at spille Minecraft, jeg håber, når jeg sprinter. Kom nu, stemme for helvede. Fuck. Kom nu, rejse dig op, fælde. Holy shit, jeg fik et chok. Hvorfor skal det være så svært? Eller jeg tror faktisk det er militærbasen til her, fordi der er et fly ved helikopteren, eller ved lufthavnen. Der er bins... ja. Stop. Nej. Shit. Det er også meget sjovt, fordi at jeg spillede med en af mine venner, så fandt han ud af, at man kunne finde bær her i buskene. Og han spiser en af de der pinke bær, tror jeg det var, eller sådan noget. Og så blev han så helt høj i de der bær. Det var ret sjovt. Var det ikke her, det der ved det? faktisk
faktisk godt hoppe ned under brækbenene. Åh, de er stokt. Perfekt. Den her kan vi sagtens... Nå, det var ikke nej til. Nej, fuck no way. Dø. Sådan der. Skal vi se om vi kan prøve at nakke nogle af det her. Læg. Det der, det er bare ikke fedt. Ellers er de stokt igen. Ja, det er det. Aha. Se hvad der ellers er loot her. Der er et eller andet mål, det... vitaminer. Pis, jeg er ikke backspace. Cool. Vi sætter den der, så skal vi altid på de der fucking zombie teleporten. Så spiser vi vitaminerne. Okay. Jeg synes, hvorfor skal det være så fucking hardcore, de her zombier? Min tommelfinger. Altså, okay, fuck. Yes. Jeg aner ikke, hvad det er, men jeg håber bare, det hele mig. Sådan der, så... Shit. Fuck, du har morfin. Kan se. Yes, ja, jeg tager masser af liv. Lort. Okay, det er virkelig så lidt. Jeg ser meget XP har vi. Vi har 43, hvis vi tager survival. Og vi tager... Hvor fanden er det? Immunity. Og skal vi ikke få noget andet? Fuck det. Nå, men nu er det fleste som er i hvert fald væk, så vi kan loote den her base for os selv. Godt vi fandt det der armor, mand. Ellers havde jeg været død igen, og det ville nok have været lidt kedeligt. Man kan også lave lidt ligesom sådan en seng, så man kan lave et spawn point. Så det kan man nok også til at lave. Jeg ser hvad der her, det er C-vitaminer. Antibiotika, det er også helt fint. To combat disease. Sandbags kan man også bruge til at blokere. Se her. Der er ikke noget derinde. Der er en zombie. Sådan der. Der er med den der økse der skal de kun have 2 slag, så det military bullets. Vi har ikke nogen pistol, så det er lidt meget. Se det med. Fuck. Hvad er det nu? Bare chimlights. Rå explosives. Har vi været den her? Kan jeg ikke engang huske. Der er benzin. Der er endnu en, der altid
dejligt at have sådan en benzin-ting der, fordi at du kan fylde den op med benzin, selvfølgelig, og så mindre den her, den ikke allerede er fuld. Ja, det er den godt. Og vi skal nok videre, jeg stopper også episoden her, så vi ses YouTube, og han fortsat på det.